Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Lene om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan hun er mærket af kunsten. Hvad er god kunst for dig? For mig at se, at det er noget, der skubber til mig på en eller anden måde. Mm. Vil mig noget og gør noget ved mig. Kan du huske første gang, at du kunne mærke, at er kunsten skubbede til dig? Jeg kan huske i gymnasiet, der havde jeg en lærer, der viste noget kunst. Det sjove er, at det var faktisk 1800-tals kunst, altså kunst fra samme århundrede som det, man kan opleve her på den hirsprungske samling. Det værk, som du har peget på, hvad er det særlige for dig i det? Jeg synes, det taler ind i noget, der er rigtig vigtigt i dag. Og det skyldes, at det er en kvinde, der maler en kvinde. Det er 2 moderne kvinder. Det er en kunstner, der skildrer en kunstnerkollega. Og der synes jeg, det er så interessant at se på, at tilbage i 85, som det billede, vi nu skal snakke om, bliver malet, der var der også kvindelige kunstnere. Og de var der, og de gjorde en forskel, og de malede brandgodt. Og det viser det her billede. Også selvom de ikke blev skrevet ind i kunsthistorien. Mange kvindelige kunstnere er blevet holdt ude af kunsthistorien, så det er bare med at komme i gang og gøre noget ved det. I dag peger Lene på et særligt og aktuelt maleri fra 85, altså 1885. Der er mange skønne detaljer, som man kan gå på oplevelse i, men jeg synes, noget, der er virkelig falder øjnene, det er det, der er lige midt i billedet faktisk. Det er den her behandskede hånd. Mm. Hun holder op, Shanna holder op, og som holder den her lunette op mod hendes ansigt. Og lunette, det er? Det er den her brille, den her læsebrille, som er sådan en, man sætter fast på næsen. Men jeg synes simpelthen, hvis man kigger på den der handske, så det viser simpelthen også, hvor suveræn Bertha Wigman er i sin penselføring. Det er simpelthen malet med så stort et overskud, det her billede. Og det kan man simpelthen se, den måde, hun arbejder med en masse nuancer af den sorte farve her, fordi den sorte, det er den her tækkelige farve, som kvinderne, de sådan modne kvinder bærer. De unge kvinder vil jo have hvide kjoler på, ikke? Men Shanna, hun er jo en moden kvinde midt i 40'erne. Og den her behandskede hånd viser, altså prøv at lægge mærke til, hvordan lyset spiller i overfladen på det her glatte, bløde skind. Og den her fuldstændig formfuldendthed, hvormed hun maler det tredimensionelle i skindet, der ligger sig blødt rundt om hånden. Når jeg kigger på det, så har jeg altid undret mig over, hun har en handske på, og den anden handske har hun taget af. Der er jo ingenting, der er tilfældigt i sådan et værk. Hvad peger det hen på? Det kan pege på flere ting. Handsken har jo betydning, hvis man kigger tilbage på portrætgenren i renaissance og barok, så er det jo et magtsymbol. Og på det her tidspunkt, der henviser handskerne jo også til, at det er borgerskabets elegante damer, som netop ved at bære handsker markerer, at de ikke skal arbejde. Deres hænder skal ikke bruges til en masse ting. Så taler man jo også om en handskemoral i tiden, hvor den her handske faktisk også refererer til nogle aspekter af tidens sædelighedsdebat. Det er også vældig interessant. Bertha Wigman, der har malet det her. Hvordan var hendes position i samtiden? Hun var en væsentlig kunstner. Hun var meget efterspurgt som portrætmaler. Vi kender hende mest som portrætmaler, men faktisk malede hun også inden for andre genrer. Men det her, hvor hun shiner, det vi ser her, det her portræt af Shanna Bauer. Og man siger faktisk om Bertha Wigman, at da P.S. Krøyer dør i 1909, der er hun nærmest uden konkurrence på feltet som den mest søgte portrætmaler herhjemme. Mm. Og det siger jo ikke så lidt. Hvad kan vi bruge det her maleri til her nu? Jamen, jeg synes noget af det, som er rigtig, rigtig interessant ved det her billede, det er jo, at det gør os opmærksom på, at der var kvindelige malere for 135 år siden også. Og at de var branddygtige. Altså, vi taler virkelig et fantastisk billede her. Og der var mange af dem, de portrætterede hinanden, og de havde en hel kultur omkring det her. Og det er vigtigt. Det er utrolig vigtigt, fordi vi jo i dag hele tiden, det vender tilbage igen og igen, har den her vigtig diskussion om,
hvordan kan det være, at kvinderne har en udfordring med repræsentation og ligestilling i netop kunstverdenen? Det har de også andre steder, men nu er det kunstverdenen, vi taler om her. Hvordan kan det være, at de kvindelige kunstnere, der bliver uddannet lige så mange kvindelige kunstnere som mandlige kunstnere, og alligevel så er der bare væsentligt færre kvindelige kunstnere, der bliver inviteret ind på gallerierne, der bliver inviteret ind til gruppe- og soloudstillinger, og også i kunsthaller på museer. Det er jo faktisk noget af det, vi arbejder på her på Hirschsprung. Så det her maleri, det kan minde os om lige præcis den problematik? Det synes jeg, det kan. Se, det var et værk med flere mulige betydninger, der stadig er aktuelle. Men det var bare et værk i en stor samling. Jeg tænker, ja, jeg kommer tilbage.